Hej mennesker på YouTube, Goddag. der fatter dansk. Ja. Jeg kan ikke finde ud af engelsk. Nej. Dumme Lea. Det er fordi jeg er blondine. Ja. Jeg er selvfølgelig noget. Det er sådan noget. Det er bare træls. Det er træls. Vi har lavet negle, fordi vi har kedet os. Så vi har lavet negle. Og tændt stearinlys. Hvad skal vi lave nu? Det ved jeg ikke. Vi har faktisk lavet Chubby Bunny. Ja, det Ja. bliver mega godt. Vi kan lige herovre i den der sidebar ting der, sidebar ting der lægger vi lige link til Chubby Bunny. Ja. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Har vi flere Chubby Bunnies? Jo. Chubby Bunny! Hallo, vil du have sådan en? Chubby Bunny. Vil du have det? Ja. Ej, vi kan lave det Chubby Bunny. Ej, så brækker jeg mig. Det er det, der var min pointe. Det er min plan. Mhm. Hvad skal vi lave? Vi keder os. Vi flader dit hår. Flot på mit hår. Okay. Den stopper man sådan at tisse. Trykker man på den der. Og det vidste jeg godt. Farvel! Farvel! Hej, jeg kommer til at savne. Jeg vil lige Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny.